Mach dich bereit! Mach dich bereit! Sterben! Deutschland! Deutschland! Du findest dich nicht mal. Wird die Penny? Nee. Gary, oh my, the blonde. Du skægs i dag. Der er hul begge steder, men de er alt for store. Hallo! Nå, du vidste godt, Arie. Hvad fuck var det? Gå ned, ja. Kiki! Gå ham, Kiki! Nej. Hvad så? Rejse! Nej! Oh!
For helvede! Hvad fanden så din er for helvede din Hans-Mager? Vi skal finde din dumme Mager der. Ja. Ja. Hvor er de spasser? Er for helvede, vi skal fanden med... Gary! Du bliver skudt! Lige ved nu! Gary! Hvad sker der? Gary! Du bliver ramt! Lige ved nu! Thank you.